Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Ole Terkelsen med os, og han er i dag kommet for at fortælle historien om Martinus. Og velkommen til dig, Ole. Jo, tak skal du have. Fortæl mig om, hvem Martinus er. Ja, Martinus, det er jo nærmest at betegne som en offentlig hemmelighed. Ja. For Martinus er jo en offentlig kendt forfatter. Han har skrevet et værk på knap 9.000 sider. Men der er næsten ingen, der kender ham, så det virker næsten også som om, at det er en hemmelighed. Ja. Men Martinus blev født i 1890 og blev 90 år gammel og døde i 1981. Mm-hmm. Og han skabte det, han selv kaldte for en åndsvidenskab. Og han har lavet et alt omfattende verdensbillede. Man taler også om Martinus kosmologi, eller det evige verdensbillede. Og på sine helt gamle dage bestemte han sig for også at kalde sit værk for det tredje testamente. Men hans første bog blev udgivet i 1932, og han har skrevet op i nærheden af 9.000 sider. Ja. Så det er jo mærkeligt, at han er så omtrent ukendt i Danmark. Ja, det er da interessant. Men den her åndsvidenskab og de her ting, hvordan kom han til at få den forståelse, som gjorde, at han kunne skrive 9.000 sider om nogle af de her ting? Jo, jeg synes jo også, historien om Martinus, at det er jo faktisk en eventyrlig historie. H.C. Andersens dagbog eller memoir, det hed jo Mit livs eventyr. Ja. Og jeg synes altså også, at Martinus' liv var meget eventyrligt. Mm-hmm. Martinus' hovedværk, der hedder Livets bog, det er 7 tykke bind på 3.000 sider. Der er et 15. kapitel i 6. bind af Livets bog, og det hedder Livets eventyr. Ja. Og han synes jo, at selve livet i sig jo også er et levende eventyr. Men jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt også om Martinus' livs eventyr. Ja. Og da Martinus var omkring 70 år gammel, der kunne han godt tænke sig at skrive en erindringsbog. Mm-hmm. Men det ville jo tage meget tid. Men så var det en af hans gode venner, som hjalp ved, at man lod ham fortælle det og optage det på bånd, så de var en lille kreds, og der sad Martinus 3 dage og fortalte om sit liv. Mm-hmm. Og det mundede så ud i at blive til en erindringsbog. Jeg ved ikke, om jeg må vise dig den. Jo, meget gerne. Den ser sådan ud, det hedder Martinus erindringer, og den blev faktisk udgivet af Kryds og Tværs Sammen. Der er noget, der hedder Kryds og Tværs Bladet i gamle dage, og ja. Den blev så lavet af Sam Singlersen. Og han var meget interesseret i Martinus, og han udgav Kryds og Tværs bøger og blade, så han udgav så også den bog, som hedder Martinus erindringer, hvor Martinus fortæller om hele sit liv. Ja. Og jeg kunne da godt tænke mig at fortælle lidt om indholdet i bogen. Ja, det kunne jeg da godt tænke mig. Altså, men så skal vi jo, hvis det skal gøres ordentligt, så skal vi jo starte med starten. Altså, hvor han er født henne og sådan nogle ting. Ja. Jo, altså Martinus er født i Sindal i Nordjylland i 1890. Ja. Uden for ægteskab. Det var ikke så godt på det tidspunkt. Nej, det var det bestemt ikke. Han blev født den 11. august 1890. Mm-hmm. Hans mor, Else Christine Mikkelsen, hun var husbestyrerinde på et stort gods, som hed Christiansminde, som senere blev omdøbt i Christianshede, 7-8 kilometer fra det sted, hvor Martinus blev født. Hun var jo husbestyrerinde, og han, herremanden der, Lars Larsen hed, han var jo ikke så glad for, at barnet skulle være på gården, så hun havde en halvbror, og aftalte så, at han skulle adoptere Martinus. Så Martinus blev altså opdraget hos et par plejeforældre, altså faktisk hans onkel der. Okay. Og han havde så sin barndom på sådan et lille landsted, eller et lille ejendom, der hed Mosvildvad. Der var måske 4 tønder land. Og hans far, han var vejmand, arbejdede lidt om sommeren og om vinteren, så fældede han træer i noget til Slotved Skov. Mm-hmm. Og så havde de en ko, og de havde nogle få får, og de græssede så lidt på markerne, og de kunne få lov at græsse der på skrænten. Og så havde de også lidt høns og lidt svin, og så levede de af det. Mm-hmm. Og Martinus, han gik jo i skole i Sindal, og det var jo ikke meget dengang. Nej. Der var det også indrettet efter, at man skulle hjælpe til ved landbruget. Ja. Så om sommeren, jamen det var måske kun hver anden dag, de gik lidt i skole, og om vinteren, så var det vist næsten hver dag. Ja. Og der findes i øvrigt et klassefotografi, hvor Martinus han blev fotograferet som 11-årig. Ellers er der jo ikke ret mange billeder af Martinus fra den tid af. Og om jeg måtte vise dig et billede af Martinus? Jo, helt sikkert. Meget gerne. Her ser man et udsnit fra et klassefoto. Nej, hvor er han sød. Og det er så Martinus i 1901, altså 11 år gammel. Ja. Og han lærte at skrive, og han lærte at regne. Mm. Og så havde de også et fag, Bibelshistorie.
og det elskede han. Han var rigtig glad for bibelsk historie, var utrolig interesseret i det, og han kunne egentlig også godt lide, at de skulle lære de her salmevers. Men han fik altså, må man sige, en meget elementær skolegang. Der var ikke meget, man lærte ude på landet omkring århundredeskiftet, altså omkring år 1900. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Og derfor er det også lidt fantastisk, at han blev en stor forfatter, på trods af, at han kun gik 7 år i skole. Ja. Og han drømte jo også om at blive skolelærer. Men det blev ikke til det, fordi at, hans biologiske mor havde jo lovet ham, at han nok skulle blive lærer engang. Men moren døde, da Martinus var i den alder der, 11-12 år. Ja. Og han arvede, var det et skab med noget lidt tøj i, og en stak familiejournalen. Så det var ikke ret meget, han arvede. Og moren kunne ikke opfylde det løfte, hun havde givet ham med, at han nok skulle blive lærer. Men han gik jo så altså i skole der og blev konfirmeret i 1904. Og så gik han jo til præst, og det var han glad for. Han elskede historier fra Bibelen, og han elskede at høre om Jesus. Ja. Men når præsten begyndte at fortælle om, at hvis man var født uden for ægteskab, så gik man til helvede. Mm-hmm. Og det kunne Martinus ikke forstå, hvordan en god og en kærlig Gud skulle lade små børn gå til helvede på grund af forældrenes luner. Mm-hmm. Og hvis et barn ikke var døbt inden det døde, så ville barnet også gå til helvede. Og Martinus, han havde altså et meget inderligt gudsforhold, og han kunne hele livet se, at han elskede Gud så inderligt, og han havde en tillid til Gud, og han kunne ikke forestille sig, at en så god og kærlig Gud. Så på en eller anden måde, så kunne han jo godt mærke, at det stemte ikke helt med hans egen forestilling af det, præsten sagde. Og han fortæller også, at allerede som barn havde han et meget inderligt forhold til Jesus. Og selvom han blev opdraget af nogle plejeforældre, kan man sige, at han fik næsten en himmelsk opdragelse. For når han var i tvivl om noget, så havde han sådan en egen privat lille bøn. Han bad om for at vide, hvad ville Jesus gøre i den her situation? Mm. Så kunne han mærke, jo, så ville Jesus gøre det, og så gjorde han det. Eller så tænkte han, hvad må Jesus ville gøre i den her situation? Mm. Så kunne han mærke, nej, det ville Jesus ikke gøre, så gjorde han det ikke. Så det havde han som rettesnor hele livet, og det sagde han i øvrigt. Det kunne han også anbefale andre mennesker, at man kunne prøve at forestille sig, hvad ville et fuldkomment menneske gøre i den her situation, og så eventuelt vælge det. Selvfølgelig. Og lidt senere i livet, så havde Martinus, da han var i 20'erne, alligevel en trang til at gøre noget eller udføre noget her i livet, og han havde måske på et tidspunkt lyst til at blive missionær. Men det kunne han jo mærke, det ville jo ikke gå, for han kunne ikke gå ind for det der med helvede og den straffende Gud. Og sådan nej. Okay. Men da han var 12 år, så begyndte han som hyrdedreng. Man skulle jo vogte får og vogte køer. Der var det jo ikke elektriske hegn. Nej. Og så da han blev konfirmeret, jamen, så skulle man jo ud og arbejde. Og der fortsatte han lidt ved landbruget og altså var tjenestekarl. Mm-hmm. Først ved postbudets gård, og så senere ved sognefogedens gård. Og, og da han var 17 år, så var han alligevel lidt træt af det der med landbruget. Og så kom han på, at han ville være mejerist. Der var vist en stor gård, Høholt, deroppe. Så kom han på Høholt Mejeri, og lidt senere kom han til Lønstrup Mejeri. Så han fik jo altså en praktisk uddannelse. Ja. Og rejste lidt rundt fra mejeri til mejeri. Og det sjove ved det er, på en måde, at han kom også til det mejeri, hvor min mor er født. Martinus, han kom til noget, der hed Møballe Mejeri. Okay. Og det ligger i ved Katrup ved Hovedgård, lidt uden for Horsens. Mm-hmm. Og min mor er født på en gård, der hedder Oxholms Hvile, Gammel Katrupvej nummer 21. Og jeg tror, Møballe Mejeri, hvor Martinus arbejde, det var Gammel Katrupvej nummer 16. Det var meget kort. Ja. Så min mormor, hun var bedste veninde med Martinus' madmor. Altså mejeribestyrerparet, det var Nicoline og Peter Lund. Ja. Og dem kendte min mor kendte jo altså mejeribestyrerparet, men specielt min mormor. Og så min mor, hun blev så veninde med datteren. Ja. Og så har jeg så også truffet nogle af Ravne datterens sønner, som er i min generation. Og de har også givet mig nogle oplysninger om, dengang Martinus var på mejeriet. Ja. Det er nærmest en joke, jeg begyndte at spekulere. Kan Martinus nu være far til min mor? Ja. Men min mor er født i 1915, og Martinus han var i Møballe fra 1911 til 13. Og han lavede også selv lidt sjov med navnet. Man kunne næsten ikke sige, at man havde været på Møballe Mejeri. Nej. Okay. Men fortæl mig lidt om, altså, fordi der er jo alligevel et spring fra at arbejde som mejerist til at blive forfatter af den kaliber, han blev. Hvad gjorde skiftet der? Ja. Det næste lille skridt, det er for øvrigt nu lige 100 år, for 100 år siden, det var altså i 1913, der blev han så indkaldt til Søværnet, 1913, og så kom han til København.
Og det kunne han godt lide. Mm-hmm. Altså, jeg forestiller mig, at Martinus har en meget stor bevidsthed, så det var jo meget småt at bo ude på landet osv. Så jeg mener, ligesom da han kom til København, så var det jo en kæmpe stor verden, der åbnede sig for ham, også med mange kulturelle tilbud, der var mange spændende ting. Så det gjorde stort indtryk på ham, at han kom til København. Ja. Og han skulle så aftjene sin værnepligt ved søværnet, men han blev oppasser for maskinmesteren på et af de store skibe der. Okay. Og så blev han så sendt hjem efter 8 måneder og blev kortvarigt genindkaldt, fordi der kom jo første verdenskrig der i august 1914. Ja. Men det slap han fri for, han blev sendt hjem forinden, okay. fordi han havde dårlige tænder, så han slap der. Okay. Og så arbejdede han lidt videre på nogle andre mejerier, men han havde alligevel fået smag for København. Mm-hmm. Så i 1917, da han var 27 år, så søgte han til Ishøj Mejeri og arbejdede videre på mejeriet der. Men han havde jo ikke lyst til at arbejde på mejeri i det lange løb. Nej. Og så tog han så til København, og han fik først arbejde som nattevægter, mm-hmm. og senere fik han også lidt arbejde som postbud. Men han boede på et pensionat, og på det pensionat var der en kontorist. Han arbejdede på mejeriet Enigheden i København, altså mm-hmm. på kontoret. Nå, ja. Han sagde, jeg holder op om et par måneder, måske kunne du overtage min stilling. Mm-hmm. Og det ville Martinus gerne. Så fik han så lov til at komme ind på et mejerikontor, og det var et meget bedre arbejde end at... Og så er Martinus altså lige ved at være 30 år. Mm-hmm. Og der var rørt sig jo noget i ham, for han gik jo på arbejde, og så siger han skrev 10.000 tal om dagen. Oh. Det var jo at regnskab med, hvor meget mælk flødede, og det skulle ud til de forskellige mælkekusker. Han sad bare og regnede tal sammen. Mm-hmm. Og han følte jo, at han gerne ville udrette noget. Han ville gerne gøre noget. Mm-hmm. Og det følte man ikke rigtigt, man gjorde, når man bare sad og skrev 10.000 tal. Og han var meget pligtopfyldende. Martinus fortæller, mm-hmm. at... Han var måske lidt langsom de andre, men han ville være sikker på, at regnskabet var korrekt. Ja. Så nogle gange ville han sidde en time eller to længere end de andre på arbejde, fordi jamen, så får du ikke nok i løn. Jamen han var ligeglad, han ville lave sit arbejde godt. Ja. Og det fortælles også der på mejerikontoret, at der var en del skænderi og uenighed. Men at Martinus havde sådan en forædlende karakter. Altså Martinus han var så rar og venlig over for alle på kontoret. Så når Martinus var det stede, så kunne de næsten ikke få sig selv til at skændes og skælde ud og sådan noget, så han var med til. Så han var alligevel en meget, også hele sin barndom og sådan, altså han var virkelig mm-hmm. på den måde lidt outstanding yeah. for at bruge mig, altså med sin venlighed og sin kærlighed. Og på den måde aftvang han sig jo respekt hos mange mennesker. Ja, ja, ja. Men der var så en kollega på kontoret, han hed jo øvrigt Ove Hubert, ja. Som fortalte om, at han havde læst en bog om de her moderne åndelige retninger. Der var jo teosofi og Blavatsky, og der var jo også meget esoterisk indisk visdom og så videre. Ja. Og så hørte Martinus jo tale om det, og det var noget med, at man har levet flere liv, og sådan noget. Nå, sagde Martinus, det lyder jo spændende. Har det også noget med bøn at gøre? Mm. Jo, det havde det jo. Nå, sagde Martinus, det var godt, for ellers så havde han været færdig med det, okay. med det samme. Ja. Jamen, han havde lige læst en bog, som tilhørte en anden mand. Mm. Men han syntes, Martinus skulle besøge denne mand og spørge, om han måtte låne denne bog. Ja. Og så er vi jo fremme ved... påske 1921, Martinus var 30 år, mm-hmm. han hed Lars Nibelvang, og han har læst al verdens visdom. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Bhagavan, Rama, Krishna, og han havde læst al mulig visdom. Ja. Og så snakkede Martinus med ham, og ham, Lars Nibelvang, han følte, at han stod over for en stor sjæl. Mm. Og han sagde, at det var ikke længe, inden de bliver min lærer. Det synes Martinus, det var jo en mærkelig artighed, for han kunne ikke forstå, hvordan han skulle blive hans lærer, når han nu var så belæst, og Martinus ikke havde læst noget. Mm-hmm. Men han gav ham nogle meditationsforskrifter. Ja. Han anbefalede Martinus at anskaffe sig en meditationsstol. Det kunne jo være en behagelig stol. Og det blev så en kurvestol, ja. Som faktisk er bevaret på Martinus Institut i København, og den er indrettet til museum, så der kan man se den der meditationsstol, den kurvestol, den der altså pileflitser. Ja. Dengang var det jo en fin stol. Ja. Og så satte han sig en aften med bind for øjnene og mediterede. Og så fik han så en meget stor Kristusvision. Han fik en meget stor oplevelse. Han skildrer det som den hvide ilddåb. Da han så sad der med bind for øjnene og koncentrerede sig på Gud, så han en lysende prik i det fjerne. Ja. Den kom nærmere og nærmere. Og så han, det var en Kristusskikkelse. Den var ligesom Thorvaldsen. Bertel Thorvaldsen har lavet en fin Kristusskikkelse, ja, som står i Thorvaldsens Museum og Domkirken, og vi så også i Mormonernes tempel i Salt Lake City, og der er lavet flere marmorkopier af den. Mm. Og den figur elskede Martinus meget, og den gik nærmere og nærmere der i denne vision, og den blev levende mm-hmm. og gik ind i Martinus' krop. Ja. Og så følte han, at der gik ligesom en lyskegle ud fra ham selv, eller ud fra denne Kristusfigur. Og så han jordkloden dreje rundt i dette hvide lys. Og det var så lige til at begynde med at gøre en mærkelig vision, men han følte, at det skulle betyde,
at han skulle få et arbejde, som havde med hele jorden at gøre, mm-hmm. og det havde noget med Jesus at gøre. Altså, at han skulle være med til at videreføre Kristusmissionen, så at sige. Altså, han skulle være med til at videnskabeliggøre Kristi budskab. Folk, de troede på Jesus, fordi han kunne lave under. Mm-hmm. Og der fik Martinus en fornemmelse af, at hans arbejde skulle bestå i at forklare logisk og fornuftigt, og altså åndsvidenskabeligt, at alt det, Jesus sagde, det var rigtigt, og det var sandt. Ja. Og dagen efter talte han om, at han oplevede den gyldne ilddåb. Mm-hmm. Han følte, at hans krop forsvandt, huset forsvandt, og til sidst var han i et gyldent ocean. Han kaldte det for guldglorien og guldauraen. Mm-hmm. Og han siger, at alle levende væseners bevidsthed, de smelter sammen til én eneste bevidsthed, og det er Guds bevidsthed. Og han følte, det var det højeste, man kunne opleve. Alt skabt, alt timeligt var forsvundet. Han følte, at han var i Guds bevidsthed i dette guldocean eller denne guldaura. Mm-hmm. Så kan man jo sige, jamen, de der åbenbaring, eller hvad, det har måske ikke særlig stor betydning. Men det, Martinus opdagede, som var det helt afgørende, det var, at det var, han havde fået en åbning i bevidstheden, han havde fået en bevidsthedsudvidelse, som var permanent. Nå, okay. Og efter disse oplevelser, så sagde han, at han fik en ny sanseevne. Han fik en åndelig sanseevne, eller en kosmisk sanseevne, mm-hmm. og kunne se love og principper bag den fysiske verden, ligesom vi kan se, der er en fodgænger, en cykel og en bil i gaden, ja. Så sagde han altså, at han kunne se de åndelige fakta, principper og lovmæssigheder, som var bag den fysiske verden. Mm-hmm. Og så sagde Martinus, at det var denne nye sanseevne, der har sat ham i stand til at skrive dette imponerende værk, altså Martinus kosmologi, Martinus åndsvidenskab. Ja. Han blev gang på gang mødt, jamen Martinus, du må da have læst og studeret. Hvordan kan man, mm-hmm. hvordan kan man skrive så meget, uden at have læst og studeret? Du må da have læst og studeret. Ja. Men og Martinus sagde altså, men jeg er et levende bevis på, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Men siger Martinus, jeg er ikke nogen ener. Han var meget beskeden og meget ydmyg. Mm-hmm. Alle dem, der er foran mig i udviklingen, de har allerede oplevet det her. Okay. Og alle, der kommer efter mig, vil komme til at opleve dig. Opleve det. Opleve det, ja. Du, jeg, alle mennesker vil på et eller andet tidspunkt i udviklingen komme til at opleve, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Mm-hmm. Martinus brugte tit ordet intuitiv. Han sagde altså, at man kan af intuitiv vej komme til den absolute sandhed. Okay. I dag arbejder naturvidenskaben meget nedefra. Han siger, at det er forskning fra neden, det er sansning fra neden. Videnskaben arbejder sig frem til sandheden fra den fysiske side. Ja. Men Martinus siger, man kan også komme frem til sandheden fra den åndelige side mm-hmm. af intuitiv vej eller åndelig vej. Men den der bog der med Martinus, der ser han jo meget, den der forside der, der ser han meget filosofisk ud. Og Martinus løser i virkeligheden mange filosofiske problemer. No. Men man kan ikke sige, at Martinus er filosof, for tit har en filosof jo sidder og tænker, og udtænker en tese, udtænker en idé og argumenterer for sin idé. Mm-hmm. Men Martinus siger, at alt det, han skriver om, det er noget, han har oplevet. Ja. Så på den måde er det egentlig videnskab, fordi videnskabens grundlag, det er jo, at man skal lave det på basis af sansning. Man skal måle og veje, det skal kunne opleves, sanses, registreres. Ja, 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 helt klart, klart. Men nu, da det ikke er rigtig andre, der har den der evne, ligesom Martinus, så er det jo svært at gå ham lidt efter i sømmene og se, om det nu er rigtigt. Selvfølgelig. Men så fik han den der bevidsthedsudvidelse og kunne sanse de her ting. Ja. Men hvad skete? Altså, så sagde han bare op på det der, og begyndte at skrive, eller hvordan gjorde han så? Ja, han fortsatte med at arbejde på mejeriet, okay. Men ham, Lars Nibelvang, der havde sådan ligesom været hans daglige ven og vejleder, kunne jo se storheden i Martinus' bevidsthed. Så han betalte faktisk for Martinus, altså delte sin løn med Martinus. Så, okay. Wow. Men jeg tror nok, det oprindeligt hed sig, at Martinus lånte pengene af ham. Mm-hmm. Og senere var der en meget rig antroposof, Bernhard Løv, som betalte pengene tilbage på Martinus' vegne, så han fik dem tilbage. Jamen, jeg tror, der gik 7 år, hvor Martinus arbejdede i al stillhed. Han, altså, han gik ikke, stod ikke frem i offentlighed, og i 7 år arbejdede han på at skaffe sig overblik over det. Jeg tror, han siger, at efter 3 år, så havde han overblik over hele verdensbilledet, hele verdensalget, hvordan alt liv var opbygget og struktureret, hvordan det fungerede osv. Mm-hmm. Og efter de 7 år begyndte han for første gang at holde foredrag. Men det var sådan i private hjem, hvor man havde lysbilledeapparater, så hængte man et lag op over døren og viste det. Og vi skal helt frem til 1930, så er Martinus altså 40 år gammel. Mm-hmm. Der holder Martinus for første gang et stort foredrag i Højskoleforeningen i Forhåbningsholms Allé for et par hundrede mennesker. Det var så første gang, han trådte frem, og han fik jo altså sin bevidsthedsudvidelse 21. Så han var sådan relativt velfunderet. Og der var han begyndt at skrive på Livets Bog, mm-hmm. og det er jo altså absolut hans hovedværk. Og Livets Bog, bind 1,
blev færdig i 1932. Ja. Og det var så denne Bernhard Løv, en antroposof, som støttede ham, for han havde ikke selv råd til at udgive bogen. Nej. Og så i 1933 lavede Martinus et tidsskrift, som hed Kosmos. Ja. Og i 1935, der købte de et landstykke oppe ved Nykøbing Sjælland, Klint uden for Nykøbing Sjælland, og lavede så altså, dengang hed det Kosmos Ferieby, nu hed det Martinus Center. Mm-hmm. Og i 1943 under krigen lånte Martinus penge, og så købte de det, der i dag er Martinus Institut. En stor Patricia Villa, som ligger på Frederiksberg. Ja. Men den er for øvrigt oprindeligt bygget af teosofferne. Og der er sådan to søjler udenfor, ligesom ved Salomos tempel. Og, ja, så det sådan, og det var også så med foredragssal. Så havde teosofferne senere afhændet det til en eller anden religiøs sekt. Og så har Martinus overtaget det. Ja. Og det har så været, der boede Martinus simpelthen ind til 1981, da han afgik ved døden. Okay. Og han ønskede så, at hans daglige stue, det skulle være museum. Men Martinus Institut ligger der den dag i dag på Mariendalsvej 96. Blev han ved med at skrive til nærmest, til han døde? Ja. Jeg har to yndlingsbilleder, som jeg måske måtte vise for dig. Ja. Og det er billedet af Martinus, da han er 30 år i 1921. Så lige omkring det, at bevidstheden udvidede sig for ham? Ja, det er sommeren, så det var et par måneder før, han har fået sin kosmiske bevidsthed. Og her ser du Martinus som 90-årig. Det vil sige, at der er 60 år imellem de to billeder, fra han var 30 til han var 90. Og i de 60 år, der arbejdede han flittigt på sit verdensbillede, og der skrev han. Mm-hmm. Og i løbet af de 60 år, der fik han jo så skrevet sådan i nærheden af 40 bøger på knap 9.000 sider. Han var en meget flittig mand, og da han havde flere kræfter i sin ungdom, holdt han jo også mange, mange foredrag. Ja. Men da han havde rundet de 70 eller 80 år, så måtte han jo reservere sin arbejdskraft på at skrive, fordi det var lidt mere blivende værdi. Klar. Men mange af hans foredrag er omsat til artikler, og mange er optaget på bånd og ved at blive omsat til, til artikler. Ja. Er det gået hen nærmest og blevet en trosretning? Synes det ikke. Jeg synes jo, altså, selv har jeg en naturvidenskabelig baggrund. Jeg er civilingeniør og biolog. Og det er det mest logiske og videnskabelige, jeg har truffet inden for det psykologisk, filosofisk, åndelige og religiøse område. Mm-hmm. Det er ikke nogen religion i den betydning. Der er ingen medlemskab, der er ingen ceremonier, der er ingen seancer, fællesbøn. Det er altså fuldstændig frit. Altså, du kan læse Karl Marx og Freud og Darwin. Bøgerne står på biblioteket, det gør Martinus bøger også, så der er ingen samfunds sammenslutninger. Det er et frit tilgængeligt studium. Mm-hmm. Men det er rigtigt nok, at Martinus beskæftiger sig jo med religiøse temaer, men gør det altså på en udogmatisk måde og på en videnskabelig måde. Mm-hmm. Martinus har jo så, kan man sige, et kosmisk gudsbegreb, som måske adskiller sig lidt fra det sædvanlige. Både i kristendom og islam og jødedom, så er det Gud, og så Guds værk, altså den skabte verden. Ja. For Martinus, han har sådan et universelt gudsbegreb, mm-hmm. hvor han mener, at alt, der eksisterer, det er Gud. Alle levende væsener er celler i guddommen, og hele den fysiske del af universet, det er guddommens fysiske krop. Ja. Og derfor bliver så al livsoplevelse i virkeligheden også en samtale med Gud, en vekselvirkning med Gud. Ja, hvis man forstår det, og man så må sige, hvis man kan finde ud af at samtale. Ja. De ting, som mener du, at det, han nåede på i sit liv, var altså nåede han at udføre sin livsmission? Ja, det mener jeg absolut, han gjorde. Men han var en flittig mand, så han blev ved med at arbejde ind i det sidste. Okay. Han var faktisk 70 år. I 1960 var han færdig med livets bog 7 bind. Så var han faktisk færdig med sit hovedværk. Ja. Men han følte alligevel, at han har tegnet så mange symboler. Mm-hmm. Og de virker jo ligesom landkort gør for geografien. Det giver et dejligt klart overblik. Ja. Og det bliver så til det her, der hedder det evige verdensbillede. Mm-hmm. Og han har tegnet 100 symboler, og det er så blevet til i alt 6 bind, 6 symbolbøger. Ja, ja. Og så de sidste 10 år af sit liv koncentrerer han sig om at skrive et værk, han ville kalde det tredje testamente. Mm-hmm. Og han ville egentlig videnskabeligt gøre kristendommen, ikke? Jo. Jeg tror godt, du kan forestille dig, hvis alle i dag opfører sig ligesom Jesus gjorde, så vil vi leve i en verden af fred og harmoni og glæde og sundhed. Det ville være dejligt. Ja. Det ville det. Og i dag så er folk blevet så rationelle og så fornuftige og så kloge, mm-hmm. at de gør kun en ting, hvis det betaler sig. Ja. Og så siger Martinus næsten med lidt jysk humor, min mission er at vise, at det betaler sig at være god.
Ja. Så hvis folk kan indse, at det betaler sig at være god. Ja. Han bruger jo lidt af det her med smil til verden, og verden smiler til dig. Ja. Eller det er næsten ligesom Newtons tredje lov for at gribe det i fysikken. Aktion er lige med reaktion. Ja, lige præcis. Og altså, så er det jo altså, hvis folk kan forstå, at det betaler sig at være kærlig, ja, så er det virkelig noget, der kan være med til at forandre verden. Mm-hmm. Og jeg mener selv, at Martinus værk, det er virkelig et værk, der vil være med til at forandre verden. For ja, der vil blive flere og flere mennesker, som opdager, at det ikke bare er fornuftigt, det er videnskabeligt, mm-hmm, at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Ja. Så han kalder også sit værk for intellektualiseret kristendom, ja, eller videnskabeliggjort kristendom. Så på den måde lyder det religiøst, mm-hmm, men det er ikke nogen kirke, det er ikke nogen sammenslutning, det er ingen ceremonier, det er ingen dogmer. Okay. Men han mener jo, kernen i Jesu mission, det var, at Jesus er modellen på et fuldkomment menneske. Ja. Sådan skal man opføre sig, så er man fuldkommen. Ja. Vi har omkring 3 minutter tilbage. Jeg kan se, du har et billede mere liggende. Er det et billede, vi skal nå at se også? Ja, jeg vil da gerne vise det. Det er Martinus som 60-årig. Ja. Og jeg mener nemlig, at han begyndte at blive gråhåret der omkring, han var en 50-60 år. Mm. Og det er fotograferet oppe i Martinus Center Klint. Ja. Og det er så meningen, at det skal blive til et stort internationalt universitet i Martinus åndsvidenskab. Ja. Men på det tidspunkt hedder Kosmos Ferieby, de havde studiekreds om vinteren, og så havde de sådan nogle studiekreds deroppe om sommeren. Ja. Men det er altså grundlagt i 1935, og lige siden da, så er det altså vokset og vokset og vokset og vokset. Mm-hmm. Og Martinus havde altså en vision om, at hans værk, det ville blive kendt, ja, i hele verden. Ja. Og just nu, så er Martinus oversat til 20 forskellige sprog. Wow. Dog ikke hele værket, men altså dele af værket. Ja. Og hele værket er stort set oversat til svensk og tysk, ja, og meget, meget er det også oversat til engelsk. Mm-hmm. Så han havde altså nogle visioner om, at det næsten skulle blive en stor by deroppe ved Nykøbing Sjælland, oppe ved Klint, hvor folk ville komme fra hele verden. Ja. Men han havde ikke forestillet sig, at der skulle sendes missionærer ud i verden, og man skulle jo missionere og prædike. Nej. Men han ville gerne, at der skulle være mulighed for, at udlændinge kunne komme og studere det. Ja. Og så kunne de selv rejse hjem. Ja, og fortælle om det. Og dele videre. Og det er jo også sådan lidt græsrodsbevægelse. Ikke? Absolut. For eksempel er der nogle mennesker her i Esbjerg, som har spurgt, om ikke vil komme til Esbjerg og holde foredrag. Ja, ja. Jo tak, det vil jeg gerne. Ja, selvfølgelig. Og sådan fungerer det, men det er altså ikke fordi det er organiseret fra en højere instans. Det er bare, hvad folk har lyst til. Hvis de har lyst til det, så kan de gøre det. Har de ikke lyst til det, så kan de jo bare lade være. Ja, ja. Men og så er vi i virkeligheden her i gang med at slutte cirklen, fordi du startede med at sige, at han var en offentlig hemmelighed, altså ja, der ikke er nok, der kender ham. Ja. Men du får det jo til at lyde som om, at det udvider sig hele tiden, og jo, der er flere og flere mennesker, som sådan finder ud af, at åndsvidenskaben her er rigtig, rigtig spændende. Han synes vel selv, det udvider sig ved, han døde i 1981, mm-hmm, og fik hele sit værk udgivet for første gang på et offentligt forlag, på Borgens forlag. Før var det jo bare på privat forlag. Ja. Og så synes han, jamen, så er det jo tilgængeligt. Nu står det jo på alle biblioteker og kan købes i alle boghandler. Så der følte han også, at det var alligevel et større gennembrud. Ja. Men det er kun i, så at sige, Skandinavien, at hans bøger er ude på de større sprog. Mm-hmm. Når det skal udgives i udlandet, så er det stadigvæk sådan på lidt mindre forlag og halvprivate forlag. Ja, ja, ja. Men her til allersidst, ja, er det din fornemmelse, at han har ret, at det kommer til at udvide sig rigtig, rigtig kraftigt i hele verden til sidst. Altså, at han kun så flin af sit eget arbejde. Ja, det er, jeg ved jo, at Søren Kierkegaard, som jo i øvrigt har 200 års jubilæum, han er verdenskendt, også som filosof. Ja. Og H.C. Andersen er jo muligt endnu mere kendt end Martinus. Mm-hmm. Men jeg er personligt meget overbevist om, at Martinus vil blive meget mere kendt end både H.C. Andersen og Kierkegaard. Ja. Altså, jeg tror virkelig, at altså, han vil blive verdenskendt, ja, og at det ville stemme Martinus' vision. Han så, at kloden drejede rundt i kristuslyset, mm-hmm, så på den måde, at denne kristusvidenskab, den ville komme til at gå ud over hele kloden, ja, i en videnskabelig, fornuftig, rationel form, som tiltaler en moderne menneskehed, ja, som er præget af teknik og videnskab. Ja. Jamen, så er det jo også væsentligt i virkeligheden at fortælle hans historie, som vi nu har haft mulighed for at gøre. Jo, jeg synes jo, det er et eventyr, at en lille dreng ude fra landet kan komme til den højeste viden igennem sig selv, og det kan sætte ham i stand til at skrive sådan et fantastisk, inspirerende værk. Det er virkelig imponerende. Ole, tusind tak, fordi du ville komme her og fortælle om historien om Martinus, hans liv og virke. Det var rigtig spændende, så tak fordi du kom. Ja, selv tak. Tak fordi jeg måtte komme.